Hallo meine Freundin. Hallo mens du. Hast du ein Schweinpimmel? Nee, aber du kan ikke komme en pimmel ind i Arschlusch. Ja. Ich hoffe, så sind sehr offen. Du bist eine Pimmel, ich bin so geil. Kam hier ihre Fraschenkehr. Für die Hölle, Mann. Ich werd goldschiense fælles schwägen. Ach ja. Habe deine geilen Stier. Wuf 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 wuf. Miaf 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 miava miaf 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 pik. Wir sind stadig bei 1 Minute p.m. Aber wir sind jetzt. Wir müssen weiter. Okay. Yahoo, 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 Yahoo. Team, so die Klappe ich eine andere Sekunde haben. Op ad Gangnam Style. Ah, sexy lady op ad Gangnam Style. Aber I se en anden som. Was? Jeg kan lide store babser, lige så stor som græskager, og de hænger og dingler og ser friske ud. S. Kis, kis, kis på din klub i nat. Vi brinker håret, vi kan mærke deres pulssykat. Vi er Danmarks største gispræsidenter. Encore. Jeg er så semmelpik, og kig på ham også tilbage på mig. Vup, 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 opad, vup, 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 vup. Rutschen. Okay.